havformidlingsprojekt støttet af Nordea-fonden. Det vi rigtig gerne vil, det er at tænde gnisten for havets verden hos de danske skoleelever. Vi bringer den allernyeste forskningsviden fra universiteterne ud i grundskolen, hvor de lærer omkring det her fantastiske marine miljø, som vi har. Og det sætter vi på dagsordenen, både ved at være her ombord på forskningsskibet Aurora, men også ved at tage ud på skolerne og undervise i havforskningen derude. Jeg hedder Anton. Det er Theodor, og vi kommer begge to fra Aarhus Universitet, hvor vi læser biologi. Jeg synes, det er et super fedt studiejob, fordi at, jeg får noget træning i formidling, og jeg synes, det er rigtig fedt at hjælpe folk til at få en forståelse for, hvordan vi selv er bundet til mange af de økosystemer, der er i havet. Jeg synes både det er super spændende, jeg dyrker en del undervandsjagt og anden vandsport i min fritid. Så det er både en personlig interesse, men som underviser får vi også en masse ud af det i forhold til, at vi får en masse træning i formidling, hvilket er super fedt og super vigtigt fremadrettet.